I Oksbøl øvelsesterræn markerer hæren, at 1. panserinfanterikompagni fra Livgarden nu høster erfaringer med hærens taktiske kommunikationsnetværk. Indførelse af vores nye kommunikationsnetværk betyder, at alle førende i kompaniet, som vi har haft til stede her i dag, øjeblikkeligt kan se, når der tastes en fjendemelding, øjeblikkeligt kan se, hvor alle egne styrker er, og dermed langt hurtigere end tidligere kan danne sig et meget klart og præcist billede af, hvad det er, der sker, hvilket jo sætter førende i stand til også meget hurtigere at træffe beslutninger og meget hurtigere at træffe fornuftige beslutninger. Soldaterne skal ikke kun lære et nyt IT-system at kende, men også at anvende de nye teknologiske muligheder på slagmarken. Derfor har vi besluttet at udpege det kompagni, som står her, 1. panserinfanterikompagni fra den kongelige livgarde, til at være en testenhed, der for det første skal tage selve materiellet i brug, men som også skal udvikle den taktiske forståelse for, hvor vidt det her nye system det virkelig kan bringe vores taktiske opgaveløsning. Selvom soldaterne fra Livgarden kun har haft systemet i deres køretøjer i kort tid, så er erfaringerne indtil videre gode. Vi har set det som værende et rigtig, rigtig godt værktøj. Vi bruger det på mange forskellige måder. Vi har kortet en del ned på vores kommunikation, rent radiomæssigt. Det har givet en rigtig god situation awareness om, hvor de forskellige enheder i kompaniet befinder sig, så man undgår egenbeskydning. Og så har det gjort, at vi frelægger os en masse misforståelser eller tvivl, der har været i manøvren. Og de digitale kort betyder selvfølgelig også, at information kan deles langt hurtigere end via de gamle radiomeldinger. Hvis vi tidligere var 20 minutter om at få dannet grundlaget for en beslutning ude på kamppladsen, så taler vi måske om 20 sekunder i dag. Så stor en forskel er, at det er simpelthen et kvantespring fremad i hurtigt at formidle en forståelse til alle de andre, som deltager i kampen. Men selvom de elektroniske hjælpemidler giver nye muligheder, så skal soldaterne stadig kunne falde tilbage til de analoge metoder, hvis computerne svigter. Hvis det sker, så er vi stadigvæk i stand til at gennemføre kampen, som vi gjorde tidligere og har gjort hidtil, med kort, med kalker og med radio. Så vi vil, hvis teknikken svigter, ikke være dårligere stillet end det, vi gør i dag. Lige nu skal kompaniet fra Livgarden få erfaringer med den digitale førings- og børnesygdomme luse ud, inden systemet rulles ud til resten af hæren over de kommende år. Visionen er jo, at så hurtigt som det kan lade sig gøre, at vi er i stand til at få alle dele af hæren til at arbejde sammen i vores netværk, og at vi i øvrigt er i stand til at udveksle det billede, vi har i vores netværk med de allierede, vi arbejder sammen med, om det er briterne, om det er de baltiske lande, eller hvem det måtte være, så ikke kun vi som danskere er i stand til at kommunikere og handle effektivt, men at det billede det spejles til alle. Og vi ved jo fra vores operationer i alle de steder, vi har været stort set, at vi altid arbejder sammen med andre, så derfor er det også en vigtig del af vores ambition.